Forskifteren kommer normalt ikke ud af indstillingen, men det kan hænde efterhånden, som man bruger cyklen. Skulle den begynde at skrave på kæden, kan man justere den lidt ud og lidt ind på de 2 skruer, der sidder der foroven, som vi lige ser nu. Skulle det ske, at forskifteren skraber på kæden, selvom du kører yderposition, jamen så er det fordi, at forskifteren den har fået et lille slag på enten en eller anden måde. Kører du på stor klinge, bruger du den yderste skrue til at justere med. Drejer du på den, jamen så kan du kunne se, at forskifteren den justerer sig også. Når du drejer på den yderste skrue, når du kører på stor klinge, skal der lige være et par millimeter luft mellem kæde og forskifter her foran. Og kører du ned på lille klinge, bruger man den inderste, ligeledes her, når du kører på stor klinge bagpå, og lille klinge bagved, hvilket cyklens letteste gear, jamen så skal der igen lige være et par millimeter luft på indersiden. Det justeres ved at dreje en lille smule på den inderste skrue. Alt det gøres bare med en almindelig stjerneskruetrækker.